Klimaændringer. De er sket flere gange i jordens historie. Millioner af mennesker vil dø, hvis vandet stiger. Men er det ikke vores egen skyld? Vi mennesker laver faktisk selv så meget CO2 og andre gasser, at laget omkring jorden bliver tykkere og tykkere. Kloden bliver varmere, og klimaet bliver ændret. Mange af de vilde vejrfænomener vil blive mere voldsomme, måske oftere. Så bliver jorden farligere at bo på. Hvis vi kunne se de gasarter, vi laver, vil alle kunne se, hvad problemet var. Klimaændringer er variationer i vejret. Det gør, at det normale vejr, vi har, ændrer sig. Når vejret ændrer sig så tit, sker der også mange ændringer, f.eks. jordens bane omkring solen, eller at solen ændrer sin aktivitet. Der kan også komme en masse meteornedslag. Mange tror og har forsket i, at det er mennesker, der har en stor del i den massive klimaændring. Klimaændringer er sket flere gange i jordens historie. Isen begyndte at blive permanent på Antarktis for omkring 30 millioner år siden. Først 25 millioner år efter, altså for 5 millioner år siden, blev isen permanent på Arktis. Her i Japan er der farligt at leve. Som I kan se på denne civilvideo, er der en tsunami på vej mod fastlandet. Det sker et par gange om året, og de er ekstremt farlige. Her kan I se, hvad der sker, hvis isen smelter og vandstanden stiger. Mange mennesker vil miste deres hjem og deres liv, især på Grønland. Det er der isen smelter hurtigst. Nu rejser vi fra Japan og ned til Sahara-ørkenen. Her bliver ørkenen større og større, og det er ikke kun her. Det er alle ørkener, der bliver større. Der hvor det er varmt bliver det varmere, og der hvor det er koldt bliver det koldere. Vi får kortere og mildere vintre, og til gengæld får vi mere regn og vind om sommeren. Danmark får mere vand, mere vind og mere varme. Danmark får i fremtiden et varmere og vådere vejr med flere ekstremer. Mere regn. Vi får mere regn om vinteren og mindre om sommeren. Om sommeren får vi både tørkeperioder og kraftigere regnskyl. Mildere vintre. Vintrene vil blive mildere og fugtigere. Det betyder, at planternes vækstsæson kan blive forlænget. Højere vandstand. Det forventes, at en generel vandstigning i havene omkring Danmark. Mere vind. Vi kan forvente kraftige storme og større skydække. I år 2050 forventes der, at frostvejr bliver formindsket med 24 døgn, og at vækstsæsonen bliver forlænget med 40 døgn.